Det. Nå, Jesper, nu håber jeg simpelthen, at du kan finde ud af at piske noget fløde, ikke? Er du ved at optage en film? Og det er Onslow. Onslow fisker fløde. Onslow er genopstanden. Hvad leder du efter, Jesper? Du, der var piskeren. Du er god til at fiske fløde, Jesper. Det var ikke til at fiske på mig, dog. Nej. Så, bank, bank. Åh! Du skal jo sige, hvad du gør nu, når du leger tv-kok. Nej, men puster der ikke i skålen. Du er fuld af byggestøv. Du er fuld af byggestøv. Ej, Jesper. Den er ikke sur. Har du lugtet til den? Må jeg lugte? Må jeg prøve at lugte? Hvad står der af dato på posen? Det er den tykkeste fløde, jeg nogensinde. Jamen, det er jo økologisk fløde. Fløde fra en ko, det er da totalt tykt fra starten. 17.11.2012. Ja, hvad dato har vi? 17.15. Vi har det ikke den 15. Lugten er for lille lort. Vel, hvad er der ej, Jesper? Vil du ikke fiske noget mere fløde? Er det rigeligt, det der mener du? Du kunne jo godt tage resten. Det er noget, der kommer til at ligge godt i maven, Jesper. Hvor skal de hunde have noget af det her? Ja, du skal ikke smide det væk. Og professor, det er klik. Nu er vi så fra, der er klik, dog. Er professor færdig? Yes. Du skal ikke have en film, at du ruder lige ude på YouTube. Jeg ved det godt. Ja. Nej, det er noget, du er for evigt på YouTube. Ja. Man kan søge dig om 1000 år stadig. Ja. Ja. Det er da ikke noget at være bange for. Det er det. Ej, hold da op. Elmede. Hej, Elmede. Hvor er Ida henne? Ida. Ida. Hej, Ida. Det var godt. Kom, mors piger. Skal I have lam nu? Åh. Skal I have lam? Hvordan går det deroppe i kokkeriet? Hvordan går det i kokkeriet? Jamen, godt, når der begynder at komme kokker i, og sådan noget tyk noget ved siden af. Hvad? Det er færdigt, når der er kokker i, og så bliver det tyk ved siden af. Prøv at se, om det er færdigt. Professor, er det pisk? Ej, hvor er det flot, Jesper. Du er god til at piske. Hold da op. Jeg skulle slå mig ned som piskespecialist og glemme mig alt andet. Specialist af pisk, skal den her film hedde. Tak.